Vi er samlet på dette sted for at se den mentalt forstyrrede og psykopaten Niklas B. Kyhl tage dødsrosen. Det er et yes! Og det der er Niklas Kyhl. Er du klar? Niklas B! Niklas Kyhl! Kom så! Dødsrosen! Nu! Den er ikke helt. Den er ikke helt. Jeg tror sgu, du bliver nødt til at tage den om. Ja. Og her ser vi Kenneth, lidt af funktionsstyret Kyhl. Også kendt som Don Kyhl. Professionel elite. Det må drive, yes! Fyr herfra! En masse historien. Det er det forrygende. Mit knæ på sin knæ. Jeg synes, det var et stort, fedt, grimt, klamt svin, som kørte galt. Svar!